leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, pu, pu. Club, club, win, win, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 ja. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Vaden. Vaden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. Bror.
Bror. Bror. Kontroller. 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 Klasse. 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 Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
hår. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra.
Expedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ingen. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Expedient. Expedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ingen. Ingen. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. Mening. Mening.
Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Slap af. Slap af. Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. Række.
Række. Række. Bygning. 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 Viske. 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 Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information.
Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel.
Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. Genbrug. Genbrug.
genbrug, sommetider, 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 som regel, som regel, som regel, som regel, forbi, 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 forretningsmand, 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 direktør, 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 programmør, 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 størrelse, størrelse, butiksindehaver, butiksindehaver, plast, plast, genbrug, genbrug, sommetider, sommetider, som regel, som regel, forbi, forbi, forretningsmand, forretningsmand, direktør, direktør, programmør, programmør, jurist, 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 præsident, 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 indkøbscenter, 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 klik, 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 skal, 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 grine, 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 HR, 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 løbetur, løbetur,
Løbetur. Løbetur. Sæbe. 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 Kage. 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 Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj.
Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Banan. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Banan. Banan. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig.
snemand, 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 temperatur, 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 blive, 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 tro på, tro på, tro på, tro på, kalender, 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 cyklus, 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 ærlig, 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 suppe, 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 tjener, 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 klassisk, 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 snemand, snemand, temperatur, temperatur, blive, blive, tro på, tro på, kalender, kalender, cyklus, cyklus, ærlig, ærlig, suppe, suppe, tjener, tjener, klassisk, klassisk, solskin, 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 held, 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 løber, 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 regnfuld, regnfuld, regnfuld,
Regnfuld. Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. Som.
Som. Som. Vælge. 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 Holde. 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 Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Bi. Bi. Han.
Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning.
Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 Inen. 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 Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Lægge. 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 Bygge. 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 Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. Lægge. Bygge. Bygge. Brun. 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 Klar. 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 Net. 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 Berømt. Berømt. Berømt.
berømt, venstre, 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 lige, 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 kontor, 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 stolpe, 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 i løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af, væk, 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 brun, brun, klar, klar, nat, nat, berømt, berømt, venstre, venstre, lige, lige, kontor, kontor, stolpe, stolpe, i løbet af, i løbet af, væk, væk, langt, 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 i nærheden, i nærheden, i nærheden, i nærheden, vund, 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 antyder, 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 mens, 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 sinde, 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 imponere, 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 postkort, postkort,
Postkort. Postkort. Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede.
Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk.
Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. Svigte. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. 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 Stærk. Stærk. Stærk.
Stærk. Gul. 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 Langsom. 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 Fly. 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 Udenlandsk. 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 Lilje. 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 Marked. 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 Bestille. Bestille. Butik. Butik. Plads. Plads. Stærk. Stærk. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Yay. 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 Fangst. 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 Øer. Øer.
Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen.
sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur.
siden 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 ben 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 sæt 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 sætte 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 skubbe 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 teleskop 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 ned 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 legetøj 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 jorden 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 blå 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 siden siden ben ben sæt sæt sætte sætte skubbe skubbe teleskop teleskop ned ned legetøj legetøj jorden jorden blå blå flyde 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 udenfor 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 romskib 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 mærkelig mærkelig mærkelig
Mærkelig. Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. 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 Lys. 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 Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. Andet.
Andet. Andet. Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyder. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks.
Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Opmuntre. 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 Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre.
Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. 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 Se. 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 Faktum. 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 Søvnig. Søvnig. Søvnig.
Søvnig. Vej. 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 Trafik. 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 Chauffør. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Høre. Høre.
Høre. Høre. Rådgive. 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 Prøve. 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 Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve.